Statsforvaltningen er jo en offentlig instans, der stjæler små børn fra deres forældre og giver dem til deres mor. Og der arbejder kun kvinder på statsforvaltningen. Unge kvinder, ældre kvinder, kvinder, der ligner mænd. Jamen at gå ind på statsforvaltningen, det er så at gå ind i en kæmpe stor livmor, ikke? Det er sådan... Man sveder ikke, man mister mælet, man ved, at for hver mand, der klarer den, er der millioner, der har fejlet. Jamen, vi kommer ind, vi møder vores sagsbehandler, Gitte. Gitte havde et billede af sin familie stående på sit skrivebord. Hvor syg er man så? Alle andre mennesker, der kommer på det kontor, har familier, der er gået i stykker. Men det generede da ikke Gitte. Hun er nærmest lidt stolt over det. Ja, vi var nogen, der klarede den jo. Man ser jo meget, når man arbejder her, og så ved man da, hvad man ikke skal gøre i hvert fald. Men skal vi kigge på jeres kuldsejlede lorteliv? Jeg kan se her, at I har snakket om en 7-7-ordning. Er det stadigvæk den model, I går efter? Og så kiggede Gitte meget, meget længe på min ekskone. Og jeg har aldrig været så bange for, hvad hun kunne finde på at sige. Altså, hvis hun lige der havde peget på mig og sagt, Gitze, undskyld, må jeg kalde det Gitze? Tak skal du have, søde Gitze. Det er bare fordi, børnene er lidt utrygge, når de er hos deres far. Det er de da ikke. Jo, de er lige lidt utrygge. Det er de da ikke. De er faktisk lidt utrygge. Det er de kraftedeme da ikke! Jeg tror, det er fordi, han bliver så vred.